Her i Danmark er vi forpligtet til at gå i skole. Vi kan tage vores uddannelser gratis. Vi skal ikke betale for bøger eller uniformer. I Afrika er skoler gratis til 4. klasse, men man skal købe alle de ting, man har brug for, som bøger, uniformer og andre ting. I oven i det mangler de fleste familier penge, så de kan ikke gå i skole alt for lang tid, fordi det er ikke nok penge. I Danmark går vi op i, at hver elev skal ses. Derfor skal der helst ikke være mere end 28 elever til en lærer. Men i Afrika kan det være svært at betale lærerne. Derfor er der flere børn til hver lærer. 500 elever til 7 lærere, altså 70 elever til 1 lærer. Som I kan se, har vi det godt i Danmark. Be happy, motherfuckers!